Hej, jeg hedder Ulla Hauer. Jeg er billedkunstner, og her er mit lille atelier i havebyen Mozart i København. Jeg vil vise et par eksempler på, hvad det er, jeg arbejder med for tiden. Så velkommen til. Her har jeg samlet nogle arbejder, nogle værker, som forestiller kvinder, fotos af kvinder for 100 år siden. Jeg har så arbejdet med farver og med at give dem et blik, som jeg forestiller mig gør, at de kan se ind til os i vores tid. Eller også kan vi se tilbage i deres øjne ind tilbage i deres. Jeg har længe været optaget af fotografier af de her såkaldte visitkortfotos, som er meget karakteristiske, der hvor dem, der bliver fotograferet, roligt stiller sit ansigt til rådighed for fotografen. De er jo så oprindeligt sort-hvide, gamle, 100 år gamle fotos, som jeg har bearbejdet på min mobiltelefon. Her har vi også nærværende øjne, fraværende øjne. Og måske også et eksempel på det, man kan kalde the female gaze, altså når kvinder ser, i stedet for at tænke på, at de bliver set på. Her har vi jo så et af mine blomsterbilleder, som jo også er meget kontrastfyldt. Der er både kontrast i farverne, men der er også kontrast i fladerne i billedet, hvordan de kantede flade former arbejder sig ind på, eller står i kontrast til blomstens bløde, organiske former. Det var så lidt om det, jeg er gang i, og jeg glæder mig rigtig meget til at udstille på karantænen i Helsingborg her til april måned. Så der håber jeg at se rigtig mange, der kommer forbi måske i påsken og nyder udstillingen sammen med Susanne Sjögren. Hej hej!